af Steffen Gram, DR's internationale korrespondent. Seoul-scenen var historisk. Donald Trump og Kim Jong-un kom fra hver side. Kim greb Trumps fremstrakte hånd. Trump greb Kims hånd og højre arm. Lige mange nordkoreanske og amerikanske flag prydede gangen bag de to. For første gang nogensinde stod en amerikansk præsident ansigt til ansigt med en nordkoreansk diktator. Læs også: danske politikere roser Trump og Kim. Der er sket et gennembrud i et af de mest hyppede topmøder i historien. Blev alt fra deres kropssprog, sprog, ansigtsudtryk, vendinger og tøj til deres ord endevendt over hele verden. Atomtrusler afløst af forventning. De to havde for mindre end et år siden truet hinanden med atomkrig, og USA's præsident havde fra FN's generalforsamling truet Kim med fire anfuri. Hvorfor er topmødet vigtigt? Det er første gang nogensinde, at en amerikansk præsident mødes med en nordkoreansk leder. USA føler sig for første gang direkte truet af Nordkoreas atomvåben. Mødet kan være en unik mulighed for at lægge låg på truslen fra Nordkorea. Kilde: hvorfor er topmødet mellem Nordkorea og USA vigtigt? Steffen Gram giver 6 svar. Nu var dagen kommet, hvor frugterne skulle høstes af 6 måneders intens fredskampagne på den koreanske halvø, drevet frem af Sydkoreas præsident Moon, af Kim Jong-uns trang til at slippe ud af sin isolation og Trumps behov for at få lagt låg på den nordkoreanske diktator. Tårnhøje forventninger var blandet med dyb bekymring for, hvad topmødet ville ende med. Da Trump sluttede dagen med en 65 minutter lang pressekonference, havde han ladet sig stille tilfreds med hensigter uden garantier og rystet endnu en allieret, Sydkorea. Læs også: Sydkorea i vildrede over Trumps stop for militærøvelser. 4 hovedpunkter: de 4 timers forhandlinger, og embedsmændenes mange flere, førte til en hensigtserklæring på mindre end i dag. 4 ark med 4 hovedpunkter, hvor parterne forpligter sig til at etablere nye relationer mellem USA og Nordkorea, at samarbejde om at etablere et varigt og stabilt fredsregime på den koreanske halvø, at bekræfte beslutningen fra Panmunjom D. 27. april om, at Nordkorea forpligter sig til at arbejde sig hen mod en komplet afvikling af atomvåben på den koreanske halvø, at USA og Nordkorea forpligter sig til at finde legemsdele fra omkomne krigsfanger og uidentificerede faldne fra Koreakrigen og omgående at udlevere resterne af de, der allerede er identificeret. Og så erklærede begge, at man vil gennemføre det aftalte fuldt og hurtigt, og at USA vil udstede sikkerhedsgarantier til Nordkorea. Intet om kontrol og menneskerettigheder på sin pressekonference gav Trump sig selv 6 måneder til at se og vurdere, om beslutningerne fra samtalerne med Nordkoreas diktator, Kim Jong-un, vil blive omsat til virkelighed. Jeg kan stå her og sige, at jeg tog fejl. Men det tror jeg nu ikke, at jeg vil gøre, sagde Donald Trump, mens Kim Jong-un sad i sin kinesiske China Jumbo jet på vej tilbage til Nordkorea. Læs også: ekspert: Kim Jong-un lod sig ikke kue af Trumps dominerende kropssprog, men der var en del i erklæringen om verifikation, om kontrol med og bekræftelse af, at Nordkorea gennemfører og overholder det aftalte, først og fremmest når det handler om afvikling af det nordkoreanske atomvåben. Der var en del om menneskerettigheder og det nordkoreanske regimes brutale undertrykkelse af sin egen befolkning. Vi stoppede militærøvelser. Der var en erkendelse af, at Kina allerede var begyndt at lade flere og flere varsige ind til Nordkorea trods sanktionerne. Men Trump erklærede sin personlige tillid til Kim Jong-un, diktatoren, der kører et af verdens mest repressive regimer. På et afgørende punkt var præsident Trump konkret,
USA ville stoppe de regelmæssige militære manøvrer, der har været ryggraden i det amerikansk-sydkoreanske beredskab i mange år. Læs også, Trump vil stoppe militære øvelser med Sydkorea. Manøvrerne var spild af penge og meget provokerende, sagde den amerikanske præsident. Med en sidebemærkning trak præsident Trump tæppet væk under samarbejdet mellem to gamle allierede, USA og Sydkorea. Sydkorea mangler forklaring. Sydkoreas præsident Moon havde været oppe hele natten for at følge topmødet, og han havde smilet det meste af tiden dagen igennem. Men forklaring udbedes her i Seoul, når den amerikanske udenrigsminister Pompeo i morgen kommer for at briefe den sydkoreanske regering om, hvad der egentlig blev besluttet i Singapore. Læs også, Sydkorea i vildrede over Trumps stop for militære øvelser. Har den amerikanske regering virkelig trukket tæppet væk under sin nære allierede? Tilbage står man med Trumps afprisninger af formand Kim Jong-un som en værdig forhandler og en mand, der elsker sit land, og med løfter om mange flere møder og invitationer til USA. Kim Jong-un er blevet salonfæg, man står tilbage med opfattelsen af en amerikansk præsident, der snublede ind i Kim Jong-uns veltilrettelagte politiske fælde. Man står med en Kim Jong-un, der har udviklet sig fra at være ægte diktator til salonfæg statsmand, fra at være international paria til en politiker, som venner og fjender ikke kan komme udenom. Læs også, historisk håndtryk og erklæring, se højdepunkterne fra Trump og Kims møde. Sydkoreas præsident Moon, der har været fødselshjælper i processen og har været med til at skabe enorme forventninger i sit eget land til en mere fredelig fremtid, kan nu bare knokle videre og håbe på, at Trumps tillid til Kim ikke er fejlplaceret. Forhåbentlig tog han ikke fejl at dømme efter den lavine af kritik, der allerede havler ned over Trumps forhandlingsevner i Singapore, er det håb lysegrønt. Men som Trump sagde, måske står jeg her om et halvt år og erkender, at jeg tog fejl. Læs også, eksperter med erklæring fra topmøde, der står ikke rigtig noget, man må håbe, at han har ret. For skuffelsen over resultatet stod prentet i ansigterne på de, der havde håbet på mere af det historiske topmøde i Singapore. Og alle spørger, hvad nu?